Fight! Og vi er i gang her med første omgang. Fight! Godt kommet for Theis der. Og igen... Aggressiv start for begge fighter, synes jeg. Jeg synes, den unge Mikhail fejler i at skabe afstanden eller træde til side. Det nytter ikke noget at blive stående foran en modstander som Theis. Fight! Nej, det fik han at mærke i hvert fald. Ja. Fight! Men han skal jo gøre det, som hjørnet skriger til ham. Stød lige stød, når du slår. De der hook der, de virker ikke noget til at starte med. Nej, hook mod hovedet, det er sjældent nogen god idé. Break! Fight! Break! Det er sådan lidt uskyndt her i starten, kan vi jo godt til at sige, men jeg tror også, der er lidt nervøsitet, der lige skal det tror jeg også. rystes af sig hos begge to. Ja. Det er anden gang. Har du det? Fight! God højre hånd der fra Theis. Ja, det er det altså. Stræk nu de arme. Ja, det bliver også råbt til Mikhail Mosley. Han skal slå nogle lige slag. Start med det lige slag i hvert fald, ikke? Medmindre han er i total kontrol. Ui, hvor bliver han ramt meget der. Ja. Og som du sagde, Kim, der er altså lagt et minut ekstra på omgangen for Mikhail Mosley her i aften. Og spørgsmålet er, om vi ikke vil komme til at se det, når vi når hen i tredje omgang. Ja, så kan trætheden godt indfinde sig tidligere, end man måske havde regnet med. Ja, man kan godt gasse lidt ud. Men han skal have luffen op på plads, for han bliver jo ramt, når Theis slår. Det er noget af en slagudveksling her. Ja, det er det altså. Break! Sådan, ja. Fight! Sådan. Hårdt low kick her fra Theis. Det var det virkelig. Og et mere. Sidste 10 sekunder. Ja, jeg tror, han får lidt ballade, når han kommer over i hjørnet. Han ikke hører efter med at starte med de lige slag. Break! Slut på en ganske underholdende første omgang. Sam rækker næverne. Anden omgang. Lyt efter, når jeg siger break. Fight! Anden omgang. Men den skal han jo så i hvert fald, Mikenta-fighteren, den skal han jo så ind og tage fat i Mikhail, ikke? Altså, det skal være hans omgang. Ui. Igen fra Theis. Ja, det er det altså. Igen. Sådan. Kommer igen her. Mikhail. Ja, han er god Theis, ikke? Jo, det er han. Godt kommet rundt. Break! Altså, der er mere angreb end forsvar for begge to. Ja, det er det altså. Og det kan jo gøre det underholdende. Ja, det er jo netop, som du sagde, det er en titelkamp, ikke? Så der skal ske noget, ikke? Det gør der så sandelig også. Break! Ja, nakkeslag der. Ja. Ikke over hoften. Fight! Du må ikke smide over hoften. Og så måske prøve at tage et skridt baglæns, stå stille og så krydse, når han kommer, fordi Theis kommer jo. Ja. Break! Der skete for lidt, så de blev skiltet ind i clinchen her. Ja.
Altså det, jeg synes, der er imponerende ved Theis' scoringer i øjeblikket, det er, vi ved jo og kan se, at Mikael er ikke dårlig. Nej. Og alligevel så formår Theis at score hele tiden et plus ekstra, ikke? Jo. Og får også både spark og knæ med Theis. Ja. Mikael ser en lille smule slidt ud nu, men han er jo ikke en, der bare giver op. Nej, det ved vi. Det er godt, der skal ske noget der. Der er hårde knæ her fra Theis O'Donnell. Vend om. Træk mig. Er du klar? Han får lige et par sekunder til at sunde sig her. Ja, han fik et knæ i skridtet. Ja. Er du klar? 2 sekunder. Start med det lige stød, Mikael. Jeg ser den som den er i skridtet. Og så... Vi er klar igen. Den henstilling til Theis O'Donnell, og så er vi klar igen. Ja. Det er godt kommet. Ja, det er fint. Kom tilbage her, Mikael. Men Theis er hurtigt ind og prøve at bytte dem, ikke? Oj, farlig knæ der, ja, det er det altså. Oj. Ramt med både højre og venstre her. Ja, der mangler nogle parader der. Men han er altså ikke bange af sig, Mikael. Overhovedet ikke. Og i titelkamp, som stadigvæk er et plus til Theis. Ja, det tror jeg også. Men der er altså 3 minutter tilbage. Og en kamp, som de begge to kan... Alt kan fortsat ske. Tredje og sidste omgang. Kend nogle hårde knæ. Hey! Skal vi rette på albueskytteren der. Nu skal han så blive ved med spark, den lille Mikael. Ja, det blev da også råbt fra ringjørerne. Ja. Så han fortsætter med at sparke. Fight! Men det er 2 fighter, der er ved at være godt møre nu. Ja, Det har også været kørt i et godt tempo, den Ja, her det har kamp. det altså, det har det. Det er slet ikke nogen dårlig kamp, det er det ikke. Overhovedet ikke. Break! Skal vi lige have dem skilt ad. Så var de tæt på at ryge ud af ringen. Det er sidste gang. Får han altså Du må ikke smide over hoften. Han må ikke lave hoftekast. Nej. Fight! Op med lufterne. Men det, der gør forskellen rent pointmæssigt, er jo også, at Theis, han tager en masse point på vej væk hele tiden. Han tager de lette point også. Og det skal han ikke have lov til jo, hvis Mikael skal have en chance. Break! Fight! Ja, sidste minut kører vi snart på. Han er jo egentlig kommet meget godt igennem, den unge knæk der, Ja. med den forlængede tid og alt det her, ikke? Fight! Men Theis er lige det nummer hårdere. God højre her. Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Det er også godt af Mikael. Små gode Break. rull. Det er slemt. Fight! Break! Break! Oj. Fight! Men den er god nok, han må ikke dreje rundt. Nej, det må Så- det ikke. Flot uppercut ellers. Sidste sekunder. Oj. Uden
trække højre og venstre. Ja, han må ikke blive stående og i godt. uppercut igen. Det er synd det der, men han må ikke blive stående den med noget. Slut på en ganske underholdende DM-titelkamp her. Ja, en flot kamp, men jeg tror altså, at titlen går til Theis. Ja, det er vi også scoret til. Det vil jeg mene var fortjent, ikke? Herren i de sorte bukser fra lige straks. Great Danes i Odense. Jeg mener Jeg synes, jeg var lidt fæsen, det der bifald. Skal vi ikke lige give de kære herrer en ordentlig hånd? Velfortjent bifald til begge fighter herinde i Vi forafgørelsen. skal have udråbt en vinder, og hermed også en ny Danmarks mester i Thai, en B-klasse under 54 kilo. Vinder og ny Danmarks mester med dommerstemmerne 3-0 i det sorte hjørne. Theis O'Donnell! Med dommerstemmerne 3-0 tager altså DM-billedet med til Fyn efter en ganske fin indsats. En rigtig god kamp. Jeg kan godt se, hvor fejlene bliver begået fra den unge Karls side. Og du kan jo også høre, at hjørnet skriger det til ham. Ja. Men det kommer med rutinen, det der med at høre hjørnet.